Derfor skal vi have en udfordring af DR Ultra. Jeg skal lave noget med et par trusser. Jeg tænker, at det er lidt sværere end en toårig. Jeg tror, det er underligt. Men det er sjovt, det er kreativt. De er jo trods alt abere, og selvom de er kloge, så er de måske ikke så kloge alligevel. Det er ikke noget, som jeg har prøvet før, og jeg tror heller ikke, jeg kommer til at prøve det igen. Nu må vi se, hvem af os, der får den bedste reaktion. Med under 55 dage til vilde vulkaner, så skal der trænes dagligt. Så det er en sjov måde at træne på. Vi skal i hvert fald være meget tydelige med vores tricks. Ja, men chimpanser, de er jo flokdyr, så det, deres omgivelser, de er meget mere spændende, altså inde ved dem. Så derfor de bliver lidt forstyrret af hinanden. Jeg tror, det bliver meget svært at få dem til at reagere. Aber, de er sjove. Jeg ser også nogle gange nogle videoer på Facebook og sådan noget. Og håber, det kommer til at lykkes, men jeg ved det ikke. Da jeg lavede mit første trick, så kunne jeg se, at det var ikke... Jeg tror ikke helt, at, jeg nagede den, men den var ikke så imponeret. Der skete ikke rigtig noget, og det var sådan meget svært at trylle for dem, synes jeg. Altså på et tidspunkt, så kommer der sådan underlig, men også sådan lidt vild reaktion. Så begyndte de bare sådan at slås. Jeg ved ikke, om det var, fordi jeg trullede for dem eller noget, men jeg blev helt forskrækket, og jeg stod sådan, wow. Du er helt forskrækket. Jeg skal lave noget med et par trusser. Ja, altså, jeg tænker, at alle folk kan lide trusser, så jeg regner med, at det kan chimpanserne også godt. Ja, det er lige så stort. Prøv at se. Den kan godt lide det, så. Så. Hvor fundet? Jeg ved godt, det er så sejt. Kom on. Er der nogen, der gider at se mit tulleri her? Lyserødt stof, det er lyserødt stof. Ja, kom herned. Lyserødt stof. Så. Nej, du skal kigge på de andre naboer. Du skal kigge på mig. Det var svært. Det var meget svært. Så skal det være meget forståeligt. Og det skal være hurtigt, og skal fange deres opmærksomhed. Og så går de igen. Trusser! Trusser! Nå, ja. Jeg tror, det var det. Jeg har tænkt mig at lave noget med blodbold for tiger. Det er bare roligt. Hej du. Hej ven. Prøv at se her. Kan du se den? Ja, så prøv at se. Da jeg trykker med min bolde første gang, så kan jeg se på aben, at den tænker sådan lidt. Okay, det var lidt mærkeligt, men bolden må være et eller andet sted, og så kigger den. Er den væk? What? Huh. Nej, det... Okay. Den gav mig lige karatekæk der. Jeg synes, det gik meget godt. Det var meget sjovt og spændende at trylle for sådan nogle aber, fordi det er ikke noget, man kommer til at prøve en anden gang. Det gik rigtig godt, fordi vi fik alle sammen nogle gode reaktioner og sådan. De reagerede bedre, end jeg havde forventet, at de ville gøre.